Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til Næstvedhallerne. Vi er her, hvor den varmeste billet på Sydsjælland den er at finde. Det er stort set umuligt at komme indenfor i Næstvedhallerne. Det er dog lykkedes for Bakken Bears. De forsvarende og nykårede danske pokalmestre, de skal op imod deres tidligere træner Jeff Cotilla og hans Næstved-trop. Bakken Bears starter i mand-mand forsvar. Og en af de ting, man skal lægge mærke til her, det er, når Smidtli har bolden her. Hvor langt fra ham Charlie Burgess han spiller. Kasiljevicius, første trepointscoring. Sidste gang, der gjorde det Smidtli helt, hvad skal man sige, restløs og ude af kampen. Man kunne ikke helt koncentrere sig om sit angrebsspil. Jens Jensen får lidt af samme medicin, men han svarer her igen. Publikum står bag. Og selvfølgelig står de bag ham her. Alle 8 næstved point signeret. Marius Kasiljevicius. Vi så også lige Roberts her få bolden i en position, der normalt er meget god for ham. Andreas Jakobsen stopper op og sætter køligt 3 point. Og så en lille hilsen til Peter Johansen og et smil på læben. Nicolas Christensen, han kreerer selv den her 3 point. Og, man kan sige, og så har vi en anden far, der står op. Det er en udmærket bevægelse, men rigtig godt dækket af Peter Johansen på bolden til sidst. DJ Smedley, and one. God aflevering fra Johansen. Han får den ind i posten, noget af det, jeg har efterlyst i starten af kampen, eller i hele kampen. Dobbeltteamet kommer, og så er de altså ikke helt klar på DJ Smedley. Mistet bold. Jørgensen afsted. Roberts med. Oh! Stamp that! Lee Roberts op, og det kan altså godt sætte gang i ham. Det satte i hvert fald lidt gang i publikum. En meget, meget defensiv affære. To point, Marius Kasiljevicius. Og så er der blot 2 point imellem de to hold. Jens Jensen. 3 point, og et glædesbrøl fra ham. 2 minutter tilbage. 3 Næstved-spillere på banen har 4 fejl. Ante Jakobsen har også været en af de rigtig gode på bakken. Og er det også her. 2 point tæller han. Og dermed slutter kampen 54-63. Bakken Bears vinder altså igen over Team Fogh Næstved for tredje gang i denne her sæson.